Hej alle sammen, og velkommen tilbage til kanalen, og velkommen tilbage til en ny video. I dag så har jeg endelig en ny speedbuild-video til jer, og det er ikke en speedbuild-video. Hvorfor sagde jeg det? Det er en bygge-challenge, og i dag så skal vi altså prøve noget lidt sjovt, fordi at vi skal altså prøve at bygge et hus i Sims på 10 minutter. Og jeg ved det godt, jeg har ikke gjort det før, men jeg elsker lidt at gøre det på den måde. Så. Og jeg har også webcam på i dag, og jeg må lige undskylde, mit hår kan jeg rigtig godt lide. Jeg synes faktisk, det er rigtig pænt. Men jeg har et udbrud af bumser overalt, og jeg har en bums lige her. Det er mega irriterende, og så har jeg bumser overalt. Og ja, jeg filmer også om natten, så det kan være, at jeg ser lidt træt ud. Men altså, jeg håber selvfølgelig stadig, at I kommer til at nyde den her video. Inden vi helt starter, så vil jeg selvfølgelig sige, at jeg har en Instagram, som I er velkommen til at gå ind og tjekke ud og forhåbentlig følge, for jeg kunne rigtig godt tænke mig at lave noget lidt sådan Instagram-agtigt på min kanal på et tidspunkt, hvor jeg sådan sætter nogle stemmeting op ind på Instagram, som I selvfølgelig skal udfylde. You know what I mean. Så Instagram er nede i beskrivelsesboksen, hvis jeg har lyst til at følge den. Og ja, ellers er der ikke så meget andet, end at vi bare hopper i gang. Så nu tager jeg min telefon her, hvor jeg selvfølgelig sætter selve tidtagningen her til 10 minutter, som I jo godt kan se her. Og vi sætter den nu, og nu er den egentlig bare startet. Vi starter ud med en helt normal, sådan, hvad hedder sådan noget, fundament. Sådan en helt normal fundament. Og jeg tænker, at det her skal være en two-stories house, måske noget i den stil, hvor vi sådan, jeg ved jeg ikke, et eller andet, altså prøver et eller andet. Altså sådan, jeg har ingen idé. Okay, lad os bare lige prøve et eller andet underligt noget her. Okay, skal vi lige se, om vi gør noget i den her stil. Bum, så gør vi sådan her, og så kan vi måske tage et tag, der er sådan her. Altså sådan, ser det ikke fint nok ud? Ser det egentlig okay ud? Det gør det faktisk, det er mega fint nok. Det er sådan helt fint. Okay, lad os se. Så kan vi så tage måske skulle vi færdiggøre det her lige her. Måske gøre sådan her, maybe. Noget i den stil. Måske vil det ikke være så underligt, at det er sådan her. Tror jeg, ser det lidt underligt ud? Det ved jeg ikke. Jeg synes ikke, det ser så underligt ud. Så min skærm gik lige sort. Så kan vi gøre sådan her, og således. Okay, det her burde faktisk være et okay nok sådan start ud projekt, hvad det hedder. Jeg ved ikke, hvad man skal kalde det. Men så kan vi starte med at tilføje en lille dør til lige her. Og der er selvfølgelig 8 minutter tilbage. Oh my god, hvad er det, jeg laver dog? Jeg vil tænke, hvor er der en dør, vi kan bruge. Jeg har ikke nogen dør, vi kan bruge. Jeg har faktisk slet ikke nogen dør, hvor jeg tænker, okay, jo, der var en. Der var en lige her. Og min mund, den klør lidt, så hvis jeg laver nogle underlige mundbevægelser, så er det nok lige derfor. Nå, men lad mig lige se. Okay, vi skal have nogle sten her. Okay. Jeg ved ikke, om de her sten faktisk er sådan fine nok til det. Altså sådan, måske man skulle tage at gøre noget i den her stil. Vil det se underligt ud? Ser det underligt ud? Det ser faktisk lidt underligt ud, det her. Det ser faktisk rigtig underligt ud. Okay, det dropper vi. Det dropper vi hurtigt, det her. Ja, perfekt. Godt. Lad os lige se. Og til ydre siden, så kan vi måske vælge en eller anden murstensagtig noget art eller noget i den stil. Det ved jeg ikke. Jeg ved det faktisk ikke. Vi må bare lige tænke os hurtigt ad. Altså sådan, tænke os frem. Virkelig hurtigt, for det er der 7 minutter tilbage, og jeg ved ikke, hvorfor jeg sidder og bruger så lang tid på det her, lige her, selve fundamentet. Lad os bare lige skynde os her, altså. Okay, perfekt, og så ledes her, og så har vi simpelthen en indgang, og så videre. Det ser faktisk fint nok ud. Og så skal vi altså lige have nogle vinduer, for jeg tænker, at vinduer de er rigtig vigtige at få, i hvert fald til et hus i Sims. Så vi kan lige tage nogle vinduer her. Vi kan tage de her vinduer. De vinder altid, tænker jeg da. Og så kan vi tage vinduerne på samme måde lige her. Okay. Det burde faktisk være fint nok. Det ser faktisk fint nok ud. Det er ikke fordi, det er sådan mega ugly eller noget i den stil. Det er, sådan, det er faktisk fint nok. Og vi kunne have en slags... Det her, det kunne være sådan køkken måske. Køkken spisestue eller noget i den stil. Så kunne vi have en lille trappe op. Hvilket der ikke er plads til her. Okay, man kan have en trappe her. Ja, det kunne man faktisk ikke engang her. Okay. Så kan vi have en stige, ved hvad? Det er derfor, jeg elsker stiger i Sims. Jeg elsker, at vi kan få det lavet stiger nu. Så vi kan tage en lille stige her, og så kan vi vælge, at der er et lille bad herinde. Måske, eller et eller andet. Der er 6 minutter tilbage. Det går ikke særlig godt, det her. Lad os lige se her. Perfekt. Okay. Og så går vi ovenpå, hvor der så er et
er et soveværelse, eller noget den stil. Skal vi prøve det? Det tænker jeg, vi prøver. Godt. Og jeg tænker, angående lys, så må vi altså bare lige vælge de der UFO-lys, der er, som jeg altså ikke kan finde, på grund af, at jeg har rigtig meget CC også. Altså, og det bygger jeg faktisk aldrig med, når jeg sådan laver speedbuilds og så videre, så I lige er opmærksom på det. Nå. Okay, der er 5 minutter tilbage. 5 minutter og 50 sekunder er der jo faktisk tilbage. Okay, nej, vi vælger det her. Vi vælger det her. Nej, gør vi? Det er, jeg har faktisk ingen idé om, hvad jeg skal vælge her. Det er faktisk rigtig svært. Okay. Oh my god, hvorfor kan jeg ikke vælge det sådan der? Super, tak dog. Og så kan vi lige tage nogle vinduer her til. Nogle vinduer her måske. Bum, bum, bum. Et par vinduer rundt omkring, så det ikke ser så dødt ud. Og ind til værelset, eller ikke ind til værelset, men ind til køkkenet, der kunne vi have sådan en åben dør lige der. Perfekt. Okay, det er jo fint nok. Oh my god, no. Det er fint nok, det der. Okay. Og så kan vi have sådan en lille dør her ind til toilettet. Angående toilettet, der vælger vi nok et eller andet mega fast, eller sådan noget, sådan rigtig hurtigt. Okay, der var den. Perfekt. Og så vælger vi lige et, hvad hedder sådan noget, det her hertil. Nej, vi kan vælge de hvide her, fordi de hvide, de er faktisk rigtig pænere. De er meget pænere. Og så skal vi vælge et eller andet toilet, faktisk. Der er et eller andet toilet. Og jeg tænker bare, vi hurtigt skynder os her. Og bam. Vi kunne vælge den her, faktisk. Fordi, altså, den er jo stadig pæn. Men i og med, at der ikke er så meget plads, så fjerner vi den faktisk lige. Og så sætter vi et eller andet andet. Vi kan lige sætte den her, eller hvad? Eller nej, vi sætter den her. Det er lidt bedre at gøre det. Og så en lille minivask eller noget. Sådan ikke så stor vask. Perfekt. Det her, det er faktisk okay. Altså sådan, perfekt. Og måske et lille tæppe, hvis der er plads til det. Jeg ved ikke, om der er plads til tæppe. Der er vel plads til tæppe lige der. Og tæppet kunne være i den her farve. Det er perfekt der. Det er fint nok. Det er fint. Okay. Og jeg vil vælge det her. Og så må vi jo vælge et eller andet her til. Skal vi lige prøve at gøre sådan her? Det bliver vi simpelthen nødt til. Og så skal vi så have et soveværelse, som sagt. Og inde på soveværelset, der tænker jeg bare, at vi kan vælge at prøve at finde et eller andet pænt, en eller anden pæn seng. Altså sådan, det bliver rigtig svært. Der er tre minutter tilbage. Det går ikke særlig godt, det her. Det går simpelthen ikke særlig godt. No. Okay. Lad mig lige tænke. Okay, vi vælger den her. Vi vælger den her. Og så vælger vi altså lige nogle små af de her, hvad hedder sådan noget? Altså, de her natbord til. Oh my god, okay. Kan vi så lige vælge et andet mærke til den her? Eller sådan noget lidt bedre noget? Okay, ja, vi kan vælge den her. Okay, der er simpelthen sådan 2 minutter tilbage lige om lidt. Okay. Det er vel et fint nok soveværelse, det her. Og så et køkkenet, og så er vi færdige. Så er vi fuldkommen færdige. Men det er det, der bliver svært nu. Fordi køkkenet, det kan jeg godt lide at bruge rigtig lang tid på. Og jeg ved det godt, der er 3 minutter tilbage. Og det kunne være lidt fedt, hvis vi kunne færdiggøre rigtig meget af huset, faktisk. Sådan, så det ikke så kedeligt ud. I don't know. Altså, lad os lige sætte det vigtige ind her først. Vi har brug for sådan noget her, og så har vi brug for et køleskab, faktisk. Det kan være lige her, måske. Sådan nogle køkken... Hvad hedder sådan noget? Hylder, you know, til køkkenet. Det har vi også brug for. Dem kan vi putte lige her, skal vi lige se. Bum. Og den kan vi også putte lige der. Perfekt. Okay, jeg ved det godt. Det ser mega dumt ud, at der er ting, der blokker for her. Så det gør vi simpelthen ikke. Det gør vi ikke. Det bliver uden. Måske nogle gardiner. No. Vi skal have en vask. Vi skal have en vask. Okay. Også nogle gardiner. Det burde være et. Altså sådan, det burde være det sidste. Skal vi lige se. Måske vi kunne bruge de her gardiner her, faktisk. Det er jo ret pæne. Hvis jeg selv... Bum. Så har vi faktisk det basale, tænker jeg. Så skal vi bare have et bord. Vi skal bare have sådan et rundt-agtigt bord. Jeg ved godt, jeg ikke kigger så meget op i kameraet. Vi skal have et rundt bord. Vi fik faktisk et rigtig pænt et. Og det er jo det her. Så skal vi lige bruge det. Jeg bruger faktisk aldrig runde borde, når jeg bygger i Sims, hvilket er rigtig dumt, for de er faktisk rigtig pæne. Nu hvor jeg ser på dem, så er de faktisk virkelig pæne. Nå, lad os se. Og der er 1 minut og 27 sekunder tilbage. Det går virkelig hurtigt, det her. Altså, oh my god. Nå, skal vi lige se.
Lad mig lige se, om vi kan få et godt match. Oh, vi fik lige et godt match lige der. Okay, ikke de blå farver, of course. Vi må lige ændre på dem lige om lidt. Og jeg ved godt, det nok ikke lige er 100% funktionelt, det her lige her. Det tror jeg godt. Altså sådan, det tror jeg ikke, det er i hvert fald. Lige det her, så måske vi lige mover den. Oh my god, der er 57 sekunder tilbage. Oh my god, what is happening? Okay, sådan her. Perfekt. Færdigt. Færdig med selve det her. Og så herop kan vi lige få et tæppe. Skal vi lige skynde os? Et tv måske også. Okay. Et hurtigt tv. En hurtig sofa. Hvor har vi en pæn sofa? Oh my god. Der er ikke så langt tilbage. Jeg kan ikke finde en god sofa. Oh my god. Okay. Lad mig lige se. Det er ikke nogen pæne farver. No. 28 sekunder. Okay. Jeg kan godt mærke, at jeg er ikke... Nej. Not that one. Okay, den her er fin nok, tænker jeg. Og så kan vi lige prøve at finde en anden sofa, der er lidt pænere. Der var den. No, not that. Okay, den her. Perfekt. Bum. Okay. Sådan her, tænker jeg. Umiddelbart. Og det her, og så... Okay. Ja. Jeg nåede det ikke. Tiden er simpelthen gået. Der er gået 10 minutter nu. Og vi kan lige tage et lille kig udefra. Okay. First of all, så ser det her faktisk sådan fint nok ud. Altså, jeg synes det er lidt kedeligt, fordi, you know, altså der kunne være lidt flere ting, for eksempel her oven bagved. Så kunne der for eksempel være... Altså, hvis jeg havde længere tid, så ville jeg nok lave sådan en lille omhak herover, måske sådan bagved med et eller andet. Altså, for eksempel lavet et eller andet ekstra her, eller sådan lavet et eller andet ekstra lige her, måske... Eller sådan noget den stil. Sådan gjort lidt flere forskellige ting. Herinde havde jeg nok lavet sådan en lille altan ud til. Sådan for eksempel sådan her måske. Det her kunne jeg faktisk sagtens gøre. Det her. Altså sådan, og så gøre det på den her måde. Hvor to sekunder. Gør det sådan her. Altså sådan. Og jeg ved godt, at den der stige forsvinder. Men altså sådan, man kunne for eksempel gøre det således her. Altså sådan. Det vil faktisk være fint nok, okay. Selvfølgelig kan man godt fjerne den her lige her. Men ellers så vil det jo faktisk være okay. Altså det er noget, det er noget, jeg godt kunne finde på at bygge på et senere tidspunkt. Men lad os have et kig ind i huset. For det første, når man kommer ind, så er man jo... Hov. Okay, når man kommer ind her, så er der ikke noget som helst. Altså der er et lys, så er der et lille bad herude, så er der en stige op til soveværelset, hvor man sådan tænker, wow, der er også en stue, altså, oh my god. Okay, de kan ikke komme forbi der. Jo, de kan faktisk komme forbi, jeg ved det ikke. Jeg ved ikke, om det er funktionelt faktisk. Jeg ved ikke, om man kan komme op den her vej så. Man kan vel godt flytte den her, men det kan jeg jo ikke nu. Men, ellers så kan de godt komme forbi. Sådan. Det ved jeg ikke. I'm not sure. Men herinde, så er der altså også et lille sted, sådan soveværelse og så videre. De har ikke et sted at klæde om. Det behøver man heller ikke. Det kan man gøre inden manuelt-agtigt. Og så er der selvfølgelig et køkken her. Og ja, ellers er der ikke så meget andet. Altså, det er jo faktisk færdigt. Det er jo fuldkommen... Det er jo funktionelt. Det eneste, man kan bo her, de har ikke brug for noget andet. Altså sådan... Og det koster legit kun... 19.000. Okay. Altså, jeg har selvfølgelig også valgt nogle lidt dyre ting, så man kunne sagtens gøre det sådan starter home-venligt. Og det kunne faktisk være, at jeg skulle bygge nogle flere starter homes. Så hvis I har idéer til det, så må I gerne skrive det i kommentarfeltet. Ellers er der ikke så meget andet at sige til den her video. Jeg håber selvfølgelig, at I nåede at se med. Hvis I godt kan lide at se med, så husk selvfølgelig at give den her video et like. Husk selvfølgelig at abonnere på min kanal og tryk på den lille klokke lige ved siden af for at få en notifikation på hver evig eneste video, der kommer op på min kanal. Husk også at sige velkommen til at join min Discord-server, som der også er links til i beskrivelsesboksen. Og glem ikke at følge min nye Instagram. Der er links i beskrivelsesboksen til det. Og ellers, så håber jeg egentlig bare, at ja, at I har et rigtig godt år, og at I egentlig bare får en rigtig god dag indtil videre, efter videoen og før videoen, you know what I mean. Men hvis I godt kunne tænke mig at se, hvis I godt kunne tænke jer at se mig lave flere af de her bygge-challenges osv., hvor jeg for eksempel bygger et hus på 5 minutter, bygger et hus på 10 minutter, eller noget i den anden stil, eller bygger nogle starter homes, eller noget i den stil, så skriv lige noget i kommentarfeltet, og kom med en masse bygge-challenge-idéer, så jeg selvfølgelig kan lave flere videoer til jer. Og ellers så håber jeg bare, at I får en rigtig, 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 rigtig god dag, og så ses jeg så bare i min næste video. I må have det mega godt, indtil vi ses næste gang. Hej hej!